I dag er vi tilbage med endnu mere kongerne af Premier League her på kanalen, og jeg vil gerne starte ud med meget kort bare lige at beklage, at der generelt ikke lige har været sådan mega mange uploads her på det seneste. Jeg ved godt, det ikke er, fordi det er så voldsomt, men nu har jeg ligesom været vant til, at det nærmest har været daily for mig. Faktum er bare, lige her på det seneste har jeg ikke lige haft det så godt. Jeg har ikke lige været på toppen. Det bliver heldigvis bedre, så derfor er det også derfor, vi vender tilbage igen med en video i dag. Men ja, det var bare lige derfor, følte bare lige, at jeg ville sige det, så ja, jeg beklager. Men om ikke andet, som I kan se på skærmen her, så er vi altså tilbage igen. Og vi har også næste kamp, som er mod West Brom. Som I kan se på skærmen, hvis vi lige går ind og kigger her en gang ind på stillingen, så er vi jo som sagt sikret. Det er jo som klar over sikret at vinde Premier League titlen. Vi har kun to kampe tilbage i Premier League, og de to kampe er faktisk rimelig sikre på, at det er dem, vi skal spille i den her episode her. Det er derfor, det passer nærmest så godt, at man har, for at se, vi har den sidste ligakamp på udebanen mod West Brom, og så har vi den aller sidste ligakamp overhovedet, som er på hjemmebane mod Manchester United. Og i den næste episode, som så bliver den sidste episode, har vi altså to finaler. En FA Cup-final mod Manchester City, og en FA Cup-final mod Borussia Dortmund. Så næste episode kommer til at blive vanvittig. Den her episode bliver mere bare lidt... ja, lidt hygge. Vi kommer til at spille på ultimative og modstandertype til. Og så kommer jeg til at spille en kamp på legendarisk med modstandertype til også. Og det er egentlig for ligesom at teste, hvad er forskellen på de to helt præcis. Så jeg tænker mod West Brom bliver det på ultimative og så modstandertype til. Så lad os egentlig bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og den holdopstilling, den har vi altså her. Selvfølgelig med et par ændringer på, fordi... Igen, det giver ikke nogen mening, at vi går ud og bare stiller absolut stærkeste hold op mod et hold som West Brom, når vi for det første har vundet Premier League, og for det andet har to finaler lige om hjørnet. Altså, så vi sparer der, hvor vi nu kan, uden at det bliver helt reservehold. Så vi kører med Kepa på kassen, Reece James, Thiago Silva, AC og Chilwell nede i forsvaret sammen med Zakaria på midtbanen, Verratti, Jorginho og Mount foran ham, og allerøverst på holdet har vi Werner og Pulisic. Så ja, stadig et stærkt hold, stadig et hold, der burde kunne slå West Brom. Well, det kunne vi ikke engang i virkeligheden. Af to omgange, vi tabte simpelthen 5-2 og spillede 3-3 uafgjort. Så jeg føler, vi skal have taget hævn her i hvert fald. Oj, han dribler altså derude. Callum Robinson. Vores hademodstander in real life. Han gør det altså også svært for os her. Come on. Vi slipper bolden frem. Hvad sker der lige? Han får den simpelthen igen. Jeg kan ikke få lov til at skifte Zakaria. Jeg kunne ikke få lov til at skifte Zakaria. Jeg har prøvet sådan 40 gange, og der er altid noget, de ikke får noget ud af det heldigvis. Godt taget, Kepa. Flot spil det her. Ui, lige ind til Timo Werner. Trækker lige om, bagom, højre benet. Timo Werner gør det til 1-0. Vores topscorer og ligaens topscorer oven i købet. Det er hans 24. mål i den her sæson her. Han har simpelthen været så farlig. Og det er godt spillet. Åh, ja, jeg ved, han kommer med afleveringen, desværre, de spiller også tynde der West Brom. Og det der bare er, det der er så træls ved at spille på det her, den her sværdsgrad her, det er, at alt de gør, det er at køre den frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage, indtil jeg lige vælger at blive utålmodig nok til at sætte højt, som jeg gør der, og så spiller de så bare fri, helt frit igennem, 1-1 desværre. Ui, Pulisic her, Thibaut Werner, hvad kommer der? Gavratti, hvorfor ikke? Prøv afslutningen. Oj, det er lige ved. Vi får en lidt heldig returbold. Halvleg bliver der fløjtet til her. 1-1 står den altså. Og ja, der har ikke været de største chancer. Der har været store chancer. Der har ikke været sådan de fleste chancer. Der har været lige de fire, I har set. Begge hold har faktisk haft to sådan okay chancer. Og begge hold har så scoret på en af dem. Så 1-1 står den her ved pausen. Jeg ved ikke, om jeg burde lave nogle udskiftninger. Om det er overhovedet nødvendigt. Fordi man kunne jo godt bare give noget spiltid til sådan en som Nicolas i sådan en kamp her. Altså det er jo, jeg er jo lidt lige glad for at være helt ærlig. Så hvis vi nu gør sådan der, smider Mason Mount ned på central midt. Og ja, det er lige det, vi gør i første omgang i hvert fald. Lige 1-2. Ja, okay. Timo Werner kan ikke rigtig få den igen. Hvem har vi herude? Reece James. Indlægget bagerst til Timo Werner. Der skal være kasse, og der er simpelthen også kasse. Timo Werner med sit 25. mål i den her sæson. Hvor er han bare vanvittig. Det er sådan et fantastisk opspil. Reece James ind til Timo Werner står helt fri. Den der aflevering, eller den der afslutning der, den er altså bare, den er sublim. Den sidder simpelthen bare lige, hvor den skal. Den er, det er en svær detalje. Kommer lidt svært til hans skæve ben også, eller til hans svage ben. Laver lige den klassiske ned i jorden, så keeperen ikke rigtig kan vide, hvor han skal få fat på bolden henne, og det er jo bare perfekt timing. Det er præcis efter 69 minutter også. Det kunne simpelthen ikke være bedre det her, altså. Så ja, lad os få lavet et par udskiftninger, nu vi er i gang også. Og jeg tænker, det er
ret oplagt, at vi bare smækker en Hudson-Odoi ind i stedet for, Timo Werner. Og så kører vi Courtois i stedet for Thiago Silva. Sindssygt spillet det her. Ben Chilwell lige kanten af feltet her, måske til Hudson-Odoi. Hvorfor ikke? Over til højre benet. Lille ball roll, den der. Ui! Det er ikke om der var offside? Der var offside. Okay, han brændte sig også alligevel. Det kan være ligegyldigt, men alligevel godt spillet det her. Og synd, at han ikke lige får lidt mere power på det Hudson-Odoi. At der var også ikke nogen tvivl om, at der var offside der. Okay så. Sindssygt det der AC. Kan vi lige få den prikket? Det kan vi da i hvert fald godt. Videre til Hudson-Odoi. Lægger den ind til Christian Pulisic. Ej, hvor er det her bare ren legestue nu. Hold da kæft, mand. Stærk hitter af. Jeg er rimelig sikker på, det var AC, der vandt ned i forsvaret. Direkte derop. Starter der angreb lige en lille hurtigt 1-2. Og det er Hudson-Odoi, der er så uselvisk. Prøv lige at se det der spil. Fantastisk. Lægger den lige til siden til Christian Pulisic, der bare skal sparke bolden i kassen. Okay, det er så også godt spillet. Okay. Jeg ved ikke lige, hvorfor at mit forsvar står så passivt der. De spiller den godt igen. Det er fucking Robinson. Det er fucking Callum Robinson. Kan han lade være med at score mod os hele tiden? Altså, jeg er træt af det. Men altså, jeg ved så ikke. Altså, hvordan kan der stå to mand på hvordan kan der stå to mand på Callum Robinson? Og ingen af dem vælger at gå til. For fuck's sake. Okay, det er lidt skidt. Det er lidt skidt. Ja, 2 minutter er lagt til. Og altså, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg har bare kørt den rundt helt stille og roligt. Ikke nogen chance her. Tager det bare, det easy. Lad os lige se, om vi lige kan få en sidste chance nu her, hvor tiden rent faktisk er gået. Det kunne være nice. Lige en her. Christian Pulisic vender rundt. Ui, jo ikke meget, han mangler i hvert fald, men må ikke, at der bliver flot af, så snart den bliver kylet op. Og det gør det altså også. Vi vinder 3-2 her over West Brom. Det har holdt hårdt. De kom på 1-1. De giver lige spænding til sidst ved at reducere os, men alt i alt, så synes jeg, det er fuldt fortjent, vi vinder den her. Altså, de har lige nogle meget få chancer, som de så på mirakuløs vis får spillet sig igennem til. Og scoret på den der, det var sådan der største chance, de ikke scorede på, men udover det, så havde de kun de 2 chancer, som de rent faktisk scorede på. Alt i alt synes jeg, det var fuldt fortjent, vi vandt den her kamp, faktisk virkelig, virkelig nice. Og bare se præstationen generelt all around, selv nogle af de reservespillere, eller sådan rotationsspillere, jeg sætter ind, klarer det faktisk også virkelig godt den her kamp her. Så ja, alt i alt, jeg er virkelig tilfreds. Wow. Prøv lige at overveje det her. Vi har simpelthen fået tilbudt et landstrænerjob for England. Okay. Det er alle. Wow, det er stort. Nå frem til kvartfinalen ved EM, og nå frem til kvartfinalen ved VM. Hold da kæft, man. Okay, jeg er beæret. Wow, det betyder meget. Men ellers tak, England. Fuck England. Fuck Sterling. Let's go, Danmark. Og således, mine damer og herrer, der har vi altså den aller sidste kamp i den her sæson. I ligaen selvfølgelig. Mod Manchester United, som wow, virkelig længe har været det hold, der sådan løb bag os, som vi skulle kæmpe med at ryste væk. Og nu er de simpelthen blevet indhentet af Liverpool, og selv City ligger også alligevel kun 3 point bag dem, Spurs med 4 point bag dem. Det er faktisk meget overraskende, at det er gået så galt for United. Sådan, vi lå 4 point foran dem for sådan, måske ja, 3-4 episoder siden, eller sådan noget der. Og så siden er det bare gået stærkt, og man kan sige, at det er gået den modsatte vej for United. Det ser godt nok ikke kønt ud, det der. Og holdopstillingen til ligaens aller sidste kamp kan der vel ikke være nogen som helst tvivl om. Vi kører med den absolut stærkeste holdopstilling, vi på nogen som helst måde kan stille med. Keeper på kassen, Azpilicueta, Silva, Rüdiger og Chilwell ned i forsvaret. Kanté, Modric, Verratti og Ziyech på midtbanen. Og selvfølgelig, as you know, Werner og Havertz op foran. Og det, altså, jeg ved godt, jeg sagde også før det her med, at jeg vil helst ikke, bruge alle førsteholdsspillerne i de her kampe her, fordi det er lidt vigtigt, at jeg bruger dem i finalerne, vi skal til at spille. Men jeg har det også sådan lidt på den anden side. Altså, jeg vil sgu egentlig gerne sådan, altså, jeg vil rent faktisk gerne sådan slutte af på en god måde her i ligaen, hvis man bare siger, jamen, det her, det er holdet, det er det, der har carried os så langt indtil videre, så, og pludselig skal jo fejres, vi skal jo fejre trofæet med en sejr, så, altså, derfor tænker jeg, jamen, det er rimelig oplagt bare at stille det absolut stærkeste, vi kan, og så må vi bare satse på kryds fingre for, at der, spillerne ikke bliver skadet eller sådan noget der, fordi så vil jeg blive mega ked af det. Smukt spil det her. Han holder sig scorende svejt. Verratti ligger den lige ind til Hakim Ziyech. Ej, den skal vi simpelthen have med ud af, den der. Vi mangler lidt lige at komme ind til skudmuligheden her. Jeg føler, vi har sådan lidt optræk til det. Kan ikke helt få den rigtige vinkel på Havertz her.
Timo Werner, nu prøver vi den sgu. Udefra med højskøjen, hold da kæft, mand. Det var Timo Werner, der bare sagde, prøv at høre, fuck det der, jeg magter ikke det pis mere. Nu fyrer vi altså bare til den. Jeg vil sparke efterfølgende, den skal selvfølgelig bare lige ind i skallen. På ingen andre end Timo Werner. Øj, hvor er det tæt på, han gør det til 1-0 der. Ja, så kører vi her. Hakim Ziyech. Jeg ved godt, det er højrebenet, men den skal selvfølgelig være der alligevel. Selvfølgelig skal den da det. 1-0 til Hakim Ziyech med højrebenet simpelthen. Så fik vi sgu også set den med. Nå, her er jeg blevet fløjtet til her. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor spiller han ikke bolden. Det var simpelthen, fordi jeg blev fløjtet af. Okay. 1-0 her til os ved halvlejen. Det er os, der har siddet på altså basically alt. Altså, United har slet ikke været i nærheden af noget. Jeg ved, det har sgu nok noget at gøre med, at vi har sat den ned på legendarisk i stedet for i forhold til ultimativ. Der er alligevel lige et spring i sværdesgraden, kan man tydeligvis se her indtil videre. Så ja, jeg ved ikke, om vi skulle lave nogle udskiftninger, om det er overhovedet nødvendigt indtil videre. Jeg tror sgu... Ved du hvad, det gør vi. Jorginho i stedet for Verratti, og vi kører Tammy i stedet for Havertz. Oj, så kører vi her. Ja tak, Timo Werner han er i dybden. Kimpembe, han kan ikke følge med. Vi laver lige den der. Farvel og tak. Vi ses, Kimpembe. Oh my days. Timo Werner, han er simpelthen... Hvorfor er han så god i FIFA? Altså, for fuck's sake, jeg vil se det her i virkeligheden også, Timo. Prøv lige at se. Nyde den der første bøj, han får på den også. Stille og roligt. Kimpembe er fuldstændig sat og henter sådan, han kan overhovedet heller ikke følge med derinde på kassen. Og den der, altså... Altså, han har ikke engang behøvet at sætte den så godt, men den sidder alligevel bare konge. Altså, hold nu kæft, en spiller. Oh no, okay, det wow. Fra en spiller i Timo Werner, der ikke er så god i virkeligheden, videre til en anden spiller, der heller ikke er så god i virkeligheden, men også åbenbart er vanvittig i FIFA. Martial, take a fucking bow. Den der, det var vanvittigt godt lavet. Tager den lige med der. Lige en lille roulette. Whoopsie. Så er vi altså bare sat Thiago Silva, at han går lige ned i spagat og er ikke i nærheden at få fat på bolden, og den der afsving der, ja, den, wow, hold da kæft, mand. Jeg tror også, der er nogle andre fans derude, der sidder og tænker, det måtte han altså også gøre i virkeligheden for os. Fornuftigt det her. Ud til at spille Kvartier ud på kanten, og der er bare god plads. Den skal selvfølgelig bare smækkes helt bag os til Timo Werner. What the fuck? Hvordan kom den derhen? Jeg troede, at Dean Anderson havde fuldstændig styr på den, og den lå jo så tæt på ham. Den skal altså lige se ind, hvordan skete det der? Jeg tænkte, okay, den griber han bare, den der. Den ligger jo så tæt på ham. Han lader den bare passere, og Timo Werner kommer flyvende. Smækker sig den der med 90 i timen. Bang, siger det bare. River nær. Ej, Dean Henderson, det er godt nok skidt målmandsspil. Hold da op, mand. Nå, jamen 3 til os. Så må vi også gå ud fra, der er lukket og slukket her. Men vi skal selvfølgelig have lavet en aller sidste udskiftning, fordi vi kan. Og jeg tænker sgu egentlig bare, at vi smider en Pulisic ind i stedet for Ziyech. Oj, Tammy Abraham, jeg skal bare prikke den til, at jeg skal gøre det noget før, men okay, han får chancen alligevel. Tammy, jeg ved, jeg kan spille den, men selvfølgelig skal Tammy da også have kassen. Selvfølgelig skal han da det. Our fucking guy, the main man, som desværre skiftede i virkeligheden. Jeg ved godt, vi fik mange penge for ham. Jeg er stadigvæk trist over det. Så altså, vi må realisere drømmen i stedet for her i FIFA med det. Tammy Abraham, der scorede det sidste mål i en sæson, hvor vi vinder Premier League. Altså, ja, der var ikke så meget komst af det. Vi får en 3-1. Lad os da bare lade Tammy få det mål der. Og det gør han også. Solidt sparket ind. Og med det bliver der fløjtet af her. Den sidste kamp i sæsonen. Som jeg sagde, jeg vil slutte af med stil. Og det gør vi altså også her. Vi vinder 4-1 mod ingen andre end Manchester United. Og var det lige... Det lignede lige, at det var... hvad nu han hedder? Ham der træner for... Hvorfor kan jeg ikke huske, hvem der træner for Barca nu? Jeg ved ikke, hvem det er. Ronald Koeman, jeg kan ikke huske hans navn. Det ligner, at du var ham, der var træner for United der. Okay, sjovt. Men ja, som sagt, vi vinder absolut stensikkert her 4-1 over Manchester United. Ziyech, Werner og Abraham med kasserne. Werner med 2 endda, som egentlig bare ligesom mere eller mindre fastslår hans topscorer pris i den her sæson. Martial får lige det enkelte mål for Manchester United også, men alt i alt. Altså, når du kigger på Timo Werner over den her hele sæson, han har bare været fuldstændig vanvittig. Og ikke mindst var han også det i den her kamp her, selvfølgelig. Så 4-1 vinder vi her. Sikke dog en måde at slutte af på. Og med det, så har vi altså nu kun 2 kampe tilbage, og det er 2 enormt store kampe. Det er FA Cup-finalen mod Manchester City, og selvfølgelig, som I også ved, Champions League-finalen mod Borussia Dortmund. Så ja,
Der er stadigvæk lidt at se til nu. To, som sagt, virkelig, virkelig vigtige kampe. De her to kampe i den episode her var egentlig ikke så forfærdeligt vigtige, men selvfølgelig skulle vi igennem alligevel at få det bedste ud af det. Hvilket jeg vil sige, vi gjorde. Det tog sejre. Så ja, vi fik prøvet det af lidt på forskellige sværhedsgrader også. Og jeg tænker, når vi kommer til de her to kampe her til sidst, det jeg gør, det er, at jeg spiller på ultimativ, men modstandertype fra. Det tænker jeg sådan et godt kompromis sådan midt i det hele at gå med, så det bliver udfordrende, men heller ikke bare sådan, altså at jeg slet ikke kan få et ben til jorden, fordi det er jo bare heller ikke sjovt. Altså det skal være udfordrende på en god måde i hvert fald. Så det tænker jeg, vi gør, men det bliver selvfølgelig først i næste episode. Og jeg tænker også, at når jeg har lavet næste episode, hvor jeg spiller de to kampe der, så laver jeg en sidste episode, hvor vi egentlig bare går over hele sæsonen, hvor vi kigger på stillingen, topscorelisterne, alt det der, og selvfølgelig også lige snakker om, hvad der skal ske frem mod FIFA 22. Så ja, der er lige to episoder tilbage i den her serie nu, og det passer meget fint, fordi FIFA 22, jamen det er jo sjovt nok faktisk lige om hjørnet. Så ja, om ikke andet er der så bare ikke så meget med at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi er de smadret alle sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, til vi ser mere. Og vi ses.